8230 bowlers, den er gået til alle skanky hoes i YD. Og vores lærer. Og jeres mødre. Og en lille smule til deres bedsteforældre. Lise, du lugter af tis, og det er bare fis. Du er en dejlig gris. Ole, du styrer vores skole i din søsters røde kjole, og du ligger på Ole. Peter, du lærer os alfabeter, og du har en bundmeter nede under dit kateter. Det er naturligvis ikke en penis, vi snakker om, men en pegepind. Smidt, du kan ikke tåle kridt, derfor er du blevet slidt, men vi har en super snit. Hans Basse, du har lært os en masse. Vi er den bedste klasse. Råben Basse. Piger, vi kan ikke når vi siger, at deres børn de er små. I får ikke op at stå. Jeg er måske lidt bøsset, så når Joey de har kysset. Men vi er til piger, det er i hvert fald det vi siger. Piger I er sarte, og I tror I er smarte. Det er sure når vi siger, at I er nogle klamme piger.